God hjertelig aften og velkommen til en samtale med Marianne Stidsen i forbindelse med boglanceringen af hendes nye bog Køn og identitet, et spadestik dybere. Mit navn det er Daniel Pindrup, og jeg er her i aften i et samarbejde mellem Manderådet, Ligestillingsdebat og Foreningen for Mandeforskning. Og velkommen til, Marianne. Tak skal du have, Daniel. Hej. Hej. Marianne, tak for sidst. Sidst vi talte sammen var jo i forbindelse med med ligestillingsdebatter, og i dag der er det jo så i en lidt anden kontekst, men absolut en fornøjelse som altid. Og tillykke med den nye bog. Super spændende læsning. Ja. Ja, du har fået lost mukik. Ja, og det var ikke mange sekunder, de sider, de fik lov at stå stille undervejs, der blev bladret igennem. Ja. Skal vi ikke starte med med dine tanker omkring den, og en hurtig præsentation hvad din motivation er for at skrive en virkelig solid et solidt indspark i debatten? Ja. Det synes jeg er nok en meget god idé, at jeg lige sådan fortæller et par ord om bogen. Nu tror jeg, at man kan se den. Det er forsiden her. Jeg skal nok lade være at gøre det alt for langt, men for lige at give et overblik over det. Bogen her skal ses i forlængelse af den bog, jeg udgav for et par år siden, den nordiske MeToo-revolution og dens omkostninger. Hvor den bog, MeToo-bogen, sådan dykkede meget langt ned i tre specifikke MeToo-sager og forsøgte at anlægge et kritisk blik på dem. Så har jeg i denne her bog forsøgt at hæve mig lidt op over den dagsaktuelle debat, selvom der er mange referencer til den undervejs, men for at ligesom kigge på det her nye wokistiske, som man kan kalde det, paradigme, fra et lidt højere udkigspunkt og med den sådan ballast, jeg har, både i kraft af min 25 år på humanistisk fakultet på Københavns Universitet, hvor jeg selv altså har undervist og simpelthen kan alle de her teorier på ryggraden, som nu bliver brugt i det her aktivistiske stormløb, som jeg faktisk kalder en kulturrevolution, som vi oplever i øjeblikket. Og det har jeg ønsket, fordi jeg kan se, at der er meget stor forvirring omkring, hvad det egentlig går ud på. Det forekommer at stridt i utrolig mange forskellige retninger. Det ene øjeblik er det MeToo, og så er det Black Lives Matter, og så er det LGBT og regnbue, kontroverser omkring fodbold-EM i München, hvor UEFA kom i meget stor modvind for at nedlægge forbud mod, at regnbuelyset blev vist over stadion, da kampen skulle spilles mellem, jeg tror det var Tyskland og Ungarn. Alle de her meget forskellige ting, tror jeg, har skabt en kæmpe stor forvirring omkring, hvad går det egentlig ud på. Og der har jeg altså forsøgt at lave en analyse, hvor jeg viser, hvordan de her ting hænger sammen netop i en større bevægelse, som jeg kalder en kulturrevolution, og som jeg i parentes bemærket mener er ekstremt farlig. Bogen den består af tre dele. Den første del, der analyserer jeg sådan helt skridt for skridt, hvordan det her paradigme opstår i 1950'erne og 60'erne på de humanistiske og samfundsvidenskabelige fakulteter i Europa, og hvordan de herefter bliver eksporteret til USA, hvor de bliver forbundet med en meget stærk politisering. Ikke bare det, men de bliver også kombineret med det, der hedder affektteori.
Et fænomen, som efter min mening har været meget overset i analysen af det her kulturopbrud, eller den her kulturrevolution. Det skaber igen de her aktivistiske massebevægelser, MeToo, Black Lives Matter osv., som så ruller tilbage over Atlanten til Europa og sætter sig på ikke mindst EU-landene vest for det gamle jerntæppe og også i Skandinavien. Det fører sig til anden del af bogen, hvor jeg hæver mig yderligere op og forsøger at læse denne her kulturrevolution ind i en lang totalitarisme-historie, hvor jeg blandt andet bruger Karl Poppers fantastiske værk, Det åbne samfund og dets fjender, som en slags guide til, hvordan denne her nutidige kulturrevolution har nogle paralleller til de tidligere. Og så endelig så slutter jeg af i tredje del med at give nogle konkrete bud, som jeg håber ikke mindst politikere vil tage til sig og læse, til hvad kan der gøres for at dæmme op for den her kulturrevolution. Fordi, som jeg citerer Andrew Sullivan for i starten af bogen, så er det det demokratiske samfunds evige skrøbelighed, at totalitære tankeregimer kan ligesom komme ind ad døren og sætte sig på det, simpelthen fordi et demokrati er et åbent samfund. Det kan man ikke værge sig imod. Det er tydeligvis sket i øjeblikket, og Andrew Sullivans medicin mod det er at oplyse, vise de totalitære mekanismer, der arbejder bag det her, den her nuværende, nutidige kulturrevolution. Og der siger jeg så, jeg er enig, men jeg mener, vi skal gå et skridt videre og sørge for at få vedtaget nogle aftaler, gerne helst så bredt som muligt i Folketinget. Jeg opfordrer lige frem de nordiske parlamenter til at arbejde sammen og støtte hinanden i det her. Og det kan vi komme tilbage til, hvad de nærmere går ud på. Ja. Tak for det. Og hvis du sidder derude og kigger med og har nogle spørgsmål undervejs, så kan jeg godt forstå det, fordi der er rigtig meget stof. Skyd endelig spørgsmål i kommentarfeltet. Jeg har selv haft en masse spørgsmål undervejs, som jeg har forstyrret Marianne med, så kom endelig med dem undervejs, så tager vi dem. Og det er bare ind i kommentarfeltet med dem, så kommer de med her med det samme. Udgangspunktet for hele den her misære, som vi står med nu, Marianne, og som du problematiserer, og som jeg tror, de fleste forhånden er begyndt at have fået øjnene op for, at der er et problem i forhold til det her med identitetspolitik. LGBT+, BLM, altså Black Lives Matter, og MeToo. Jeg tror godt, de fleste er begyndt at sanse, at der er noget på færde. Og det, vi kommer fra, det er jo en historie for, hvad vi har været vant til bare at kalde for demokrati. Men der er der jo også et udspringspunkt for det, som jeg synes giver mening og italesætte, hvad det er, det her det handler om, og hvad det er, som er på spil. Og der læser jeg jo din bog, at altså, du nævner både Jefferson og naturretten. Har du ud for at uddybe og forklare det her med, altså når vi siger demokrati, hvad det så betyder i forhold til de referencer? Ja, jamen i moderne tid, der går det jo tilbage til den franske revolution og de franske menneskerettighedserklæringer, som blev skrevet i 1789. Disse menneskerettighedserklæringer, som i øvrigt har pendanger i USA med den amerikanske uafhængighedserklæring og faktisk også en forløber i England med Bill of Rights, som er endnu tidligere, og som alle vestlige demokratier lige siden har bygget på, handler helt skåret ind til benet om, at mennesket
er en skabning, som har ret til at blive, som har ret til, at blive respekteret i sin individuelle ret. Og det vil sige to ting. Dels at individet er sikret nogle frihedsrettigheder. Det handler om, at inden for lovens rammer, så må du selv bestemme, hvordan du vil leve dit liv. Så længe du ikke er i kambolage med loven, eller i øvrigt, altså så er man over i det moralske, altså sådan skal vi selvfølgelig alle sammen prøve ikke at sådan bevidst ligefrem skade andre mennesker. Men inden for disse rammer, så har du ret til at selv bestemme, hvordan du vil leve dit liv. Det er det ene. Det andet er retssikkerhed. Nu koger det selvfølgelig ned, men de to ting ser jeg som det allervigtigste. Og både frihedsrettighederne og retssikkerheden er baseret på det filosofiske begreb om naturretten, som betyder, at alle mennesker har ret til at respekteret i sin egen ret. Det vil sige, det skal ikke underlægges hverken en guddommelig styring eller en eller anden totalitær styring, som vi har set det senere i historien. Altså det er det individet, der kommer i centrum, og det er individets rettigheder, der kommer i centrum. Og Jefferson har jo så tilføjet den, synes jeg, geniale formulering: alting kan forandres, undtagen menneskets naturlige og umistelige rettigheder. Dermed siger han jo, at det demokratiske samfund jo ikke er færdigbygget en gang for alle med den franske revolution. Altså man kan sige, at det her begreb om naturretten til at starte med mere er et fint princip end noget, der er reelt for en hel masse mennesker, fordi det var faktisk kun en bestemt del af samfundet, der blev regnet med til menneskerasen, ikke? Set i det her perspektiv. Men den udvikling, der er fulgt efter, som jeg ser på med positive øjne, modsat mange af dem, der har travlt med at lave revolution i dag, har jo sørget for gradvist at lave nogle fremskridt, som gør, at flere og flere befolkningsgrupper har fået del i disse menneskerettigheder. Og det er en fantastisk udvikling. Der er ikke nogen paralleller i historien eller på kloden den her samfundsmodel og de fremskridt, den har sikret os, der har været så heldige at leve i den. Hvis jeg lige må knytte kort, Jefferson siger altså, vi både kan og skal udvikle samfundet, men der er én ting, vi aldrig nogensinde kan røre ved, og det er individets naturlige og umistelige rettigheder. Og det kan altså koges ned til frihedsrettigheder og retssikkerhed. Og hvad er det, vi ser blive rørt ved i dag i iveren efter at lave hele samfundet om på bunden af? Det er præcis menneskets naturlige og umistelige rettigheder. Og det får der jo så, så har vi ligesom fået berammet, hvad er det, der er på spil her? Og det er jo i sin grundessens det, som vi i hverdagssprog vil kalde bare demokrati. Altså den demokratiske tradition, som vi har her i Danmark og mange andre steder i Vesten selvfølgelig. Og deraf kommer så et naturligt spørgsmål, hvordan i alverden kunne det komme så vidt. Og der er det, jeg i hvert fald selv har nogle nedslagspunkter undervejs. Du nævner undervejs i bogen Sara Ahmeds affektteori. Ja. Som jeg som gammel copywriter straks reagerer på og tænker, det der, det lugter til høje himmel af Edward Bernays, som jo var propagandaens mester tilbage i for 100 år siden. Han blev faktisk spurgt af Joseph Goebbels, om ikke han ville komme over til Tyskland og arbejde med et projekt
de havde gang i derovre, til hvilket Edward Bernays sagde, det kunne han desværre ikke, han var travlt optaget ved Coca-Cola, efter at have hjulpet tobaksindustrien, en rigtig skidt kæl. Men ja. så det er ligesom den ene del af det, og så, altså, hvor man kan stå ned på og sige, jamen, hvordan får man et budskab bredt ud og aktiveret en masse mennesker, det er effektteorien. Og så har man så ligesom styrechippen, om man vil, i den her raket, som jeg vil vælge at tolke som queer-teorien, altså Judith Butler. Og det kan man selvfølgelig udvinde meget på. Altså hvis man først kommer ind i filosofien bagved det her, så er der jo rigtig, rigtig meget læsning, man skal gøre sig, før man kommer nogen vegne. Men jeg synes, Judith Butler er i hvert fald et navn, der går igen rigtig, rigtig meget med hendes queer-teori. Og før jeg kommer til spørgsmålet, så skal jeg sige, at der faktisk her den anden dag, der så jeg Gud døde med, at Judith Butler havde, i The Guardian havde gjort sig til apologet for transaktivister, som havde tævet kvinder, der protesterede imod at en kvindespag havde lukket en transperson ind, som altså var mand, og bare bildte personalet ind, at han følte sig som kvinde indeni. Men der var altså tale om en dømt seksualforbryder, som kom ind på den her spag og krænkede løs. Og det selvfølgelig er der nogle kvinder, der protesterer mod det her. Og det er der så nogle transaktivister, der farer flæsket på dem over og slår dem. Hvilket Judith Butler forsvarer. Og der er det så, at man måske tænker, det var voldsomt. Hvordan kan man forsvare det? Og er det noget, du har mulighed for at kaste lys over? Hvordan kan man filosofere sig til et tankeparadigme, hvor det er okay? Ja, det tror jeg, der er mange, der gerne vil have svar på. Som jeg ser det i min bog, Så sker der altså, første skridt er det her, at den europæiske strukturalisme, og især poststrukturalisme, som det bliver kaldt, kommer til USA, hvor den bliver stærkt politiseret, først og fremmest af Judith Butler. Judith Butler udskifter, kan man sige, den filosof, der var... hovednavnet, for eksempel i min egen ungdom i 1980'erne, og i det hele taget nemlig Jacques Derrida, med Michel Foucault. Michel Foucault skaber igen et link tilbage til marxistiske filosofer som strukturalisten Louis Althusser, og altså fører linjen tilbage til Marx. Så her bliver poststrukturalismen transformeret til en politisk ideologi hos Judith Butler. Det jeg så siger i min bog, jeg er som sagt et forsøg på at analysere det her store tankekompleks, som afføder de ting, vi ser i nutiden. Jeg mener ikke, at Judith Butlers sociale konstruktivisme alene kunne have forrettet alle de ødelæggelser, jeg kalder det ødelæggelser, for det mener jeg, det er, som vi ser i ikke mindst vores eget samfund, men nærmest endnu mere i andre europæiske samfund, for ikke at tale om USA, England, New Zealand. Man kunne nævne mange vestlige lande, hvor den er virkelig, virkelig gal. Og det mener jeg ikke, fordi alle, der har læst Judith Butler, for ikke at tale om, set nogle videoer med hende, altså hun er knashamrende tør. Hun kan ikke inspirere og animere de store folkelige masser. Til gengæld, når så Judith Butlers politiserede poststrukturalisme, alias socialkonstruktivisme, bliver koblet sammen med det, der hedder affektteori, som særligt er udviklet af hende, der hedder Sarah Ahmed, så får du pludselig noget, der kan hælde benzin på Judith Butlers socialkonstruktivistiske bål og antænde en hel masse følelser
ude i de bredere befolkningslag. Affektteorien, hvis jeg skal sige det meget kort, den blev udviklet for netop at skaffe sig et effektivt politisk redskab til at få, kan man sige, masserne i spil i denne her revolution. Jeg ved godt, at det kan lyde sådan dramatisk og alt muligt, men altså enhver kan gå det hele efter i sømmene. Det er det, der er projektet. Det står meget tydeligt og højt og klart, at det handler simpelthen om at iskoldt bruge affekter eller følelser som redskab til at få sit politiske projekt, hvad hedder det, trumlet igennem. Og det vil selvfølgelig sige, at der er en fantastisk, ja, dygtig, hvis man ser det på den måde, manipulation af almindelige mennesker i det her. Og jeg vil bare opfordre alle, der lytter med, til at prøve at lægge mærke til den måde, følelser bliver brugt på i dag. Det går igen og igen og igen. Alle de gange, hvor det handler om, om det her, denne her nye wokistiske kulturrevolution, så bliver der spillet i ekstrem grad på følelser. Hver gang nogen prøver at argumentere med fornuft og med begreber, så bliver de mødt af en mur af larmende følelser. Og der tror jeg, mange sådan naivt opfatter det som, jamen, det er mennesker, der sådan spontant giver udtryk for, hvad de føler. Nej, det er det ikke. Der sidder nogle meget, meget iskolde strateger bag det her, og tænker i, hvordan folks følelser, og her er det først og fremmest følelsen raseri, hvad hedder det, for det, man gerne vil ligesom have til at stå for denne her nye opstand. Og så er det følelsen skam hos dem, som nu skal trynes ned under gulvbrædderne. Det er det, den her magtkamp går ud på. Den bruger følelser til at skabe raseri, kollektivt raseri, hos dem, som hvad hedder det, man gerne vil have til at lave revolutionen, og så omvendt påfører man skam igen kollektivt. Det er derfor, du hele tiden ser altså den samme figur, hver gang mand bliver anklaget for et eller andet MeToo-halløj for eksempel, så hedder det så straks, at vi bør ikke kun se på denne ene mand, fordi det er et strukturelt problem, og det er sådan set alle mænd på kloden, der er problemet. Og det skaber så igen den her skamfølelse kollektivt hos mændene, som igen, hvis man ikke rationelt ser på, hvordan det her er skruet sammen, og hvordan det bliver brugt, så kan man godt naivt bare købe den. Men det er, når man bliver bevidst om, at det er en, hvad hedder det, iskold strategisk udnyttelse af folks følelser, ubevidste følelser, der her bliver brugt, simpelthen til at få trumlet en voldsom omkalfatrende politisk dagsorden igennem. Mm. Og det er jo, altså, der er jo ikke engang noget odiøst i det. Altså, hvis man ser på, på reklamefeltet og copywritingfeltet, propaganda og public relations feltet, så har det her alt sammen sit udspring i netop det her med at udnytte og aktivere folks følelser. Ja. Og der er sådan en lang liste af dem, som er gengangere, som man ser, ikke, og som man kan bruge til i Edward Bernays' dage og få folk til at ryge nogle smøger. Men det har været overset. Det har været overset i alle analyser, jeg er stødt på af det her woke paradigme. Der er det blevet overset, selvom det er, man skal ikke gå meget rundt, hvad hedder det, i gangene på universitetet, for at se, at alle de aktivistiske forskere, der er optaget af at bidrage til denne her kulturrevolution, de læser alle sammen affektteori. Mm. Uden undtagelse. Mm.
Det, ja, og det, altså, man ser det jo også. Jeg er jo så, jeg er mere en praktiker, og går mine gange ude i skyttegraven ude i debatten. Og der er nogen vil jo så mene, at skyttegravskrig, det er helt forfærdeligt. Det kan man til en vis grad sige og tilskrive mig, men jeg er mere sådan en, lad os mødes på midten, agtig karakter, mens jeg sidder og putter bajonetten på. Ikke? Det, jeg har lagt mærke til, det er, at det er ikke ræson, der driver værket blandt mine altså holdningsmodstandere, som i øjeblikket fortrinsvis er identitetspolitisk inspireret. Mm. Der er rigtig meget vrede og spore i det, og ingen logik. Meget, meget ringe sammenhængskraft i argumentationen, hvis der overhovedet er nogen argumentation. Og det tror jeg, man vil bide med, altså det tror jeg hurtigt, man vil lægge mærke til, er et gennemgående tema. Og uanset om det drejer sig om MeToo, eller Black Lives Matter, eller LGBT+, eller hvad nu end det næste måtte blive. Det kunne for eksempel være noget med alders- eller generationskløften, som bliver taget i brug. Ja. Så det, jeg kan kun tilskrive mig det. Og problemerne er jo helt åbenlyse i forhold til nogle af de virkemidler, som vi ser taget i brug. Det er jo shitstorms, deplatforming, cancellering og alle de implikationer, det har på... jeg tænker faktisk lidt, jeg tror, fordi som mennesker, kvæg det, at vi er bevidsthedsvæsener, og som Kierkegaard siger, selver, der forholder os til os selv, og at vi er udstyret altså fra naturens hånd med en, en moralsk bevidsthed og med en forstandsmæssig intelligens og forskellige andre ting. Så jeg tror, at de fleste mennesker, når de støder på en eller anden ny sag, der eksploderer i medierne, hvad enten det er noget med, MeToo eller racisme, eller altså alle de her emner, der kører rundt, de tænker sådan helt spontant, det er simpelthen for grotesk, det er for vanvittigt. Så starter der det her skrigekor, kalder jeg det, af aktivister, som for mig at se er ekstremt velorganiseret, har nogle netværker, hvor de sådan set bare behøver at trykke på en lille knap, så kan de mobilisere, 3-5.000 underskrifter til et eller andet. Det kræver ikke ret meget. Det var ikke som i gamle dage, hvor du skulle stille dig op på gadehjørnet og møjsommeligt arbejde derfrem. Altså det er organiseret via de sociale medier, og det kræver bare et klik. Og jeg har også læst en artikel, hvor altså, de laver sådan en arbejdsfordeling. Ikke? Sådan, du rykker ud på det, og du rykker ud på det. Og ved at netop skrige så højt, som de gør, så giver de det indtryk, at det er en kæmpe folkebevægelse. Mm. Men lad mig bare tage et eksempel. Nu hedder det så for eksempel, Journalistforbundet, der har været ude og opfordrer danske medier til at nedlægge den frie presse, og sige, der er ting, vi simpelthen ikke mere må diskutere. Vi må for eksempel ikke mere diskutere, er der strukturelt sexisme i samfundet. Det ved vi jo, der er. Fordi det har aktivisterne sagt, at der er. Noget tænker jeg så, det nationale analyseinstitut og forskningsinstitut VIVE, seneste undersøgelse, viser, at under 3% af den danske befolkning, arbejdende befolkning, har følt, de var udsat for sexisme i løbet af de seneste 12 måneder. Tyder det på strukturel sexisme? Nej. Er det et eller andet vanvittigt konspirationsagtigt noget langt ude på nettet, der siger, der kommer med de her tal? Nej. Det er det nationale analyseinstitut, VIVE, der kommer med disse tal. Det betyder så åbenbart, at det må vi ikke diskutere, og det undrer mig, at så mange ligesom køber den præmis. Det er jo fuldstændig vanvittigt, at det kan lade sig gøre, at Dansk Journalistforbund kommer med denne her udmelding, denne her opfordring,
til journalister om at medvirke til at afskaffe den fri presse, fordi nogle aktivister har besluttet at stikke alle mennesker blå i øjnene og give et eller andet efter mine bedste begreber fuldstændig løgnagtigt billede af, hvor stort et problem sexisme er i vores samfund. Ja. Og så endda journalister, som jo bør bedrive magtkritik og objektivitet og troværdige udlægninger. Ja, præcis. Vi har et spørgsmål fra Alexander, og tak for det, Alexander. Det er todelt. Det ene det er, burde vi vende tilbage til protosekulære værdier? Og det andet det er, har vi ikke selv åbnet, om man vil, bagporten for det her propaganda, når vi nu har valgt liberalisme? Det er et godt spørgsmål, og undervejs, mens jeg skrev bogen, har jeg faktisk diskuteret det, meget med min forlægger Sten Piper fra Hovedland, fordi han hælder også til den her opfattelse, at det her identitetspolitiske eller wokistiske onde er skabt af liberalismen. Der vil jeg sige det på den måde, at som jeg startede med at citere Andrew Sullivan for, jo, i den forstand, at det demokratiske samfund altid er sårbart over for totalitære strømninger. Men når det er sagt, så er den totalitære strømning, vi ser i øjeblikket, wokismen eller identitetspolitikken, den bygger ikke på liberalistisk tankegods, men på marxistisk tankegods i sidste instans. Marxistisk tankegods, Marx's klasseanalyse er blevet erstattet med Judith Butlers identitetsanalyse, hvis vi skal sige det sådan meget forkortet, ikke? Det er et dobbelt svar. Jeg vil sige, liberalismen er ikke årsagen til det her, og jeg mener, det er fuldstændig forfejlet at lave sådan en analyse, der hedder, at fordi vi har haft for meget frihed, så ser vi det her galopere afsted med os lige nu. Det er snarere sådan, at i det åbne, frie, demokratiske samfund, der vil det være en pris, man altid bliver nødt til at betale, at man ikke kan gardere sig mod sådan nogle strømninger. Til gengæld så skulle borgerne i det åbne, liberale demokrati gerne være så oplyste, så selvstændige, så autonome, fordi det er det, vi bliver opdraget til som demokratiske borgere, at vi fanger, når der er noget galt, som der er i øjeblikket, og går til modangreb på det. Det er det, jeg sådan set selv forsøger at yde et bidrag til, og som jeg også synes, flere burde yde et bidrag til. Tak for det, og tak til Alexander for spørgsmålet. Og her, altså i forhold til det her med, nu nævner du jo marxisme, og det er også en gennemgående problemstilling i din bog. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at jamen, Judith Butler, som jo også tilskriver sig Foucault og Foucaults linje tilbage til marxismen, Foucault han nævner jo også sådan noget som panopticon. Og panopticon, det er den her idé om et tårn for tilskuerskabet, et tårn, som hvis et tårn kan se ud til alle sider, så vil alle de her undersåtter eller fanger er det jo egentlig, men personer, som bliver observeret af det, de vil føle, at de til enhver tid bliver set på og opfører sig derefter, uagtende om der overhovedet er nogen i tårnet til sidst. Og det er jo spændende i en kontekst af internet og sociale medier. Der er det, at jeg begynder at se, at jamen, det her, den her skamfølelse, som er beregnet til at holde folk, de der skal holdes nede,
den bliver jo virkelig aggregeret af, at man netop har det her tårn, altså en social medieplatform som, som omdrejningspunkt for tilværelsen. Så der begynder det jo virkelig at blive aktuelt med, hvad for en følelse mennesker har inde i sig selv. Min egen observation omkring Panopticon er, at den ikke fungerer i virkeligheden, fordi der er for mange intelligente mennesker, og de finder en eller anden måde at undgå at blive spottet. Det er også min pointe, altså du kan forsøge at lukke samfundet fuldstændig og ensrette det fuldstændig, og der vil altid være nogle ballademager, der nægter at gå i takt og marchere i takt. En lille ting til det med panopticon og så videre og Foucaults analyse af det. Altså for Foucault, der handler analysen jo om at sige, at hele ideen om det frie, selvtænkende individ, som moderne vestlig kultur bygger på, som vi startede med at snakke om, der er mig, den er et stort fupnummer. I virkeligheden så er vi alle sammen styret, når vi tror, at vi er også individuelle og autonome, så er vi i virkeligheden i gang med at udføre, hvad skal man sige, de instruktioner, som det borgerlige demokratiske samfund fordrer af os. Man kan sige, jeg giver dig helt ret i, at det bliver så brugt. Jeg vil så være fuldstændig lodret uenig med Foucault i den analyse, fordi jeg ser ikke det frie individ som et blålys eller et fantasme og i virkeligheden noget, der tror, det er frit og selvstændigt, og så er det i virkeligheden styret af sin egen indre diktator. Ikke? Den analyse køber jeg simpelthen ikke. Jeg mener, at det frie individ er ikke en myte, er ikke et fantasme, men er reelt. Til gengæld vil jeg sige, at ideen om, at man kan styre mennesker bag om ryggen på dem selv, altså uden brug af pisk og åbenlyse strafferedskaber, men derimod ved at installere sådan en indre politibetjent i dem. Det er det, vi lige præcis ser Foucaults aftagere dyrke i dag. Må jeg sige en ting mere i forbindelse med det med det marxistiske islet i det her. Man skal huske, altså dem der siger, at liberalismen har ført til dette kaos, som vi ser i øjeblikket. Det man skal huske er, at liberalismens grundidé er, at mennesker på tværs af kønslige, sociale, alle mulige forskelle faktisk kan finde ud af at leve fordrageligt og konstruktivt side om side i et fællesskab. Der hvor denne her nye identitetspolitiske wokisme er fuldstændig grundlæggende i forbindelse med Marx's tankegang, det er at prøv at lægge mærke til, der er to stadier. Først så skal man have folk til at trække deres identitet meget stærkt op. Kvinder skal føle sig som kvinder, og de skal føle sig i modsætning til mænd. Så altså kønsidentiteten og kønsforskellen bliver først trukket vildt hårdt op. Det samme sker med race, ikke? Som hvid, altså alle de her hvidhedsstudier, ikke? Vi skal først og fremmest føle os som hvide, og de sorte eller farvede skal føle sig i modsætning til os. Det handler om det stadie af revolutionen, som er inspireret af Hegels
tanke, eller af Hegels dialektiske filosofi. I det stadie, der skal du have befolkningsgrupperne sat voldsomt hårdt op imod hinanden, ud fra den forestilling, at der er ikke en fredsommelig, jævnbyrdig måde at lave et fællesskab på tværs af forskelle. Samfundet er grundlæggende en magtkamp, og enten er du ovenpå, eller også er du nedunder. For at ligesom kunne få vendt op og ned på bøtten, så er du nødt til at have folk til at identificere sig voldsomt med en bestemt gruppe, som skal gøre oprør. Nu er det kvinder og farvede sorte. Tidligere i historien var det arbejderne, der ikke skulle tænke sig selv som individer eller del af et større fællesskab, men som en klasse, som arbejder klassen. For netop at kunne mobilisere energi til at føre kampen mod kapitalistklassen, sådan så man kunne få vendt op og ned og indført det mellemstadie hos Marx, der hedder proletariatets diktatur, som igen bare er en mellemstation, før man når ud på, om på den anden side i det, der bliver den store utopi, det klasseløse samfund. Det, jeg ser og analyserer i min bog, det er parallellen til den her samfundsforståelse, hvor man først sætter identitetsgrupperne voldsomt hårdt op imod hinanden, kvinder over for mænd, sorte over for hvide, for derved at lave en slags, omvending af det, man ser som magthierarkiet. Igen, man forestiller sig ikke, at kvinder og mænd kan leve fredsomme side om side. Nogen skal altså ligesom tage magten over nogle andre. Nogen er undertrykkere, og nogen er undertrykte. Og i tidligere tider var mændene undertrykkerne, og kvinderne de undertrykte. Nu skal vi have vendt bøtten om. Men det er ikke slutstadiet, og det synes jeg selv, hvis jeg må sige det, er det måske største scoop i min bog, at jeg viser, hvordan det parallelt med den kommunistiske revolution i virkeligheden bare er et mellemstadie, før man når det store utopiske nirvana, som er det køns- og identitetsopløste samfund. Det er simpelthen den logik, der kører i det her, der er garanteret om rigtig mange, som medvirker til det, som ikke er klar over, at det er den logik, der kører, og at de bliver brugt som redskaber i den logik. Men jeg kan love dig for, at der også sidder nogen, som er fuldstændig klar på, at det er den logik, der kører. Ja, og det så man jo også i kulturrevolutionen i Rusland, eller kommunist-Rusland, Sovjet. Der havde man også apparatchiks, eller apparatchiki, og man havde nogle folk, som var i toppen af det her hierarki, som jo egentlig skulle handle om lighed, og derfor er det lidt paradoksalt, at der var nogen, som havde en utrolig stor magt. Der var apparatchiks, og der var nomenklaturer, som var de her højststående beslutningstagere og folk, som fik noget ud af den her det her forfærdelige regime, som blev installeret. Jeg havde en samtale med Mette Høgh fra Frihedsbrevet her den anden dag, og hun har en kritik eller en indskydelse omkring din analyse. Hun siger, at jamen, det er jo ikke nødvendigvis en politisering, der er foregået. Det kan jo sagtens være en pseudopolitisk aktion, der foregår. Så det har jeg jo at sige, ja, det vil der jo være. For nogen vil der jo sidde de her nomenklaturer, og der vil sidde de her apparatchiki, og simpelthen at skumme sin egen føde. Og enten for profit, eller for socialt avancement, eller af frygt, eller hvad det måtte være. Af frygt for at miste sin position, for eksempel. Ikke? Altså, det kan være mange ting. Så jeg mener ikke, det ene det udelukker det andet, men det må man endelig heller ikke have mist sigte for undervejs i det her. Altså, der er selv blandt wokeister,
der ser man, at der er det her, der, altså, der populært betegnes som woke-kapitalisme, som jo også bliver kritiseret meget, meget ardent, altså at man optager politisk korrekte tilgange og synspunkter og udlægninger falskt for profit. Så det der er absolut også en del af det her. Det er jo også derfor, du ser altså sådan nogle besynderlige, eller man vil normalt sige besynderlige alliancer mellem hvad hedder det, venstreradikale revolutionære wokister og så erhvervslivet. Ja. Der er jo det, der hedder virksomhedsaktivisme. Jamen altså, jeg har jo lavet en kronik i Berlingske, som viser, at Novo Nordisk støtter forskning på mit eget fakultet, der går ud på at omvælte det kapitalistiske samfund. De støtter altså forskning, som i og for sig betyder, at de selv skal lade livet på et eller andet tidspunkt. Må jeg nævne et andet eksempel, som jeg faktisk har haft det rigtig dårligt over. Jeg synes simpelthen, det er så vemmeligt. Hvis man køber min analyse, at det her følger fuldstændig en marxistisk revolutionær logik igennem forskellige faser. Det giver også forklaringen på det, som andre stjernfelter og andre meget begavede analytikere har undret sig over. Hvordan kan bevægelsen det ene øjeblik tale om, at vi skal mobilisere nogle meget bombastiske identiteter, og det næste øjeblik, så skal vi afsvæve alle identiteter. Det forklarer jeg altså ud fra den her marxistisk revolutionære logik, hvor klassekamp er udskiftet med køns- og identitetskamp. Men hvis man køber den analyse og er med på, at den utopi, der ligesom vinker ude for inden af den her revolution, det er det køns- og identitetsopløste samfund, så kan man jo se, hvor langt den her utopi allerede er lykkedes at trænge ind i alle mulige sammenhænge i bare vores eget danske samfund. Det er langt værre i England, USA og New Zealand, for at nævne nogle andre lande, Sverige for den sags skyld. Men det er såmænd trængt langt nok ind her. Og det betyder altså, at ud fra denne her vanvittige idé om at skabe et helt nyt samfund og et helt nyt menneske, så er man parat til at eksperimentere med børns liv og levned. Børn skal fra helt ned i de yngste skoleklasser læse de seneste numre af bladet Folkeskolen, indoktrineres til ikke at føle sig som det køn, de normalt vil føle sig som. Man skal gøres tvivlende omkring deres køn, og helst egentlig sættes ud på sådan en fuldstændig kønsmæssig glidebane, hvor de kan svæve fra det ene til det andet. En af de debattører, der har meldt stærkest ind med denne her idé om det køns- og identitetsopløste samfund, det er hende, der hedder Cecilie Nørgaard. Hun kalder sig sociolog. Hun har skrevet en bog, der hedder Han, Hun, Hende. Den handler om, og den kan jeg godt love dig for, er allerede på vej langt ud, for lapper det i sig, og synes, det lyder vel nok spændende, og ja, hvorfor ikke et interessant, friskt eksperiment. Hvis man studerer lidt hendes baggrund, er gift med forretningsmanden Mads Nørgaard. Hun sidder, som jeg har forstået det, i firmaets bestyrelse. Jeg tror, nu siger jeg noget virkelig groft, men jeg gør det alligevel, ikke hun er begavet nok til selv at se, at der er en betænkelig overensstemmelse mellem ønsket om at afskaffe kønsidentiteten og så mode. Industriens mulighed for at ekspandere markedet. Men prøv lige en gang at tænke. Et marked, der åbner sig, hvis du får alle mennesker til ikke bare at
oplevelse, deres kønsidentitet og identitet i det hele taget, men konstant at flyde rundt på det, man kalder et kønsspektrum, hvor du det ene øjeblik er måske en lille smule maskulin, og så er du lidt fyldende. Der skal tøj til alle, hvad hedder det, identiteterne. Jeg nævner bare sammenhængen, uden overhovedet at sige, at den er bevidst fra nogen side, men der er et gigantisk marked, der udvider sig, når du opererer i de her køns- og identitetsopløsnings paradigmer. Det, som man bare må huske på, det er, at man er parat til at betale med børns liv og levned for det her vanvidseksperiment. Det viser sig, at seksuologisk klinik, altså der henvendelserne, de får fra børn og unge, eksploderer i disse år. Etisk råd vil indføre ret til juridisk kønsskifte helt ned til 10-årsalderen. Vi ved fra andre lande, at skridtet fra juridisk kønsskifte til medicinsk behandling, i sidste ende måske operation, det er uhyggeligt kort nogle gange. Med de følger, det har. Hvad tænker folk på? Og hvad tænker forældrene på? Og hvad tænker de skolelærer, der bare køber nogle unge bachelorstuderende på en eller anden humanistisk uddannelse, som kommer og siger, kære venner, nu skal I lære et helt nyt sprog. I må ikke tage for givet, at børnene ude i jeres klasser er drenge og piger. Der er mange flere transbørn, end vi aner. Vi skal lære at sige non-binære. Altså, som jeg skriver til sidst i min bog, jeg har været ved at miste energien mange gange undervejs, fordi det er virkelig op ad bakke at forsøge at tale helt almindelig sund fornuft ind i det her vanvittige scenarie, vi står midt i. Så har det været tanken om, hvad man gør ved børn, som har holdt mig på sporet. Jeg vil kæmpe til at signe for, at børn igen kan få deres normale liv tilbage, at voksne igen vil acceptere at være almindelige voksne, der lader børn være børn med alt, hvad børn nu rummer, at de skal eksperimentere med alt fra køn til grænser og whatever. De voksne, deres rolle er at stå som nogle faste klippevægge, som de unge kan spille bold op af i den naturlige udvikling, de skal igennem. Det vi har i dag, det er voksne, som er så, som ikke orker at påtage sig den kedelige voksenrolle, som vil have, at der skal en masse spænding ind i det, og det her, og fable om pludselig, at der er en hel masse transbørn derude, det kan skabe åbenbart noget spænding for de her forældre. Du må undskylde, jeg siger det meget hårdt og firkantet, men det er sådan, jeg ser det. Jamen, altså, apropos uheldige alliancer, om man vil, eller i hvert fald usandsynlige alliancer. Hvad med feminister og islamister? Man kan bare starte der, ikke? Altså, den er svært sluttet. Og skulle man være i tvivl om, hvorvidt genderfluidisme eller transaktivisme, det er et marked. Og skulle man være i tvivl om det er store summer, der er involveret, så kan man bare ty til bogen The Trans Industrial Complex af Scott Howard, hvor han kvantificerer det og dokumenterer det. Så det er et massivt marked. Så, ja. Og der er slet ikke nogen tvivl om, at økonomien, det økonomiske incentiv, det er der et grundlag for. Okay. Jeg kan se, Isabel, hun spørger, om du insinuerer, at Nørgaard grundet sin mands tøjbutik ønsker at gøre genderfluidisme salgbar. Altså, jeg tror lidt, vi har svaret på, at altså, genderfluidisme er salgbar. Jeg skal ikke motivtolke Cecilie Nørgaard, men jeg siger bare, at der er et påfaldende overensstemmelse mellem hendes ideologiske projekt og så firmaets økonomiske interesse i profitmaksimering. Ja. Vi kan nu en god nyhed at slutte af på. Vi har lige godt 5 minutter tilbage af timen, vi har sammen.
Og det er, der skal, vi skal jo slutte af med noget godt og med noget konstruktivt, og hvad kan vi gøre herfra? Vi har vedtagelsestekst 137, som handler om pseudo-akademia, og at man ikke skal forfifle sig ud i videnskab, når man går på universitet. Og det er jo, et tiltag, som er gjort netop, fordi vi har set noget elendigt klamp blive publiceret, som om det var videnskab, og i tidsskrifter lige under snuden på universiteterne, betalt af skatteydere. Og altså, jeg tror, jeg taler på langt de fleste skatteyderes vegne, når jeg siger, at det skal de ikke. Hvad kan vi ellers gøre? Det er den tredje del af min bog, hvor jeg gerne egentlig vil komme med nogle meget sådan lavpraktiske forslag til, hvordan man ligesom får dæmmet op for det her. Og sådan som jeg ser, når jeg selv færdes rundt på min arbejdsplads i samfundet generelt, så kan jeg bare se, at det er svært for de forskellige institutionsledere og også ledere ude i erhvervslivet osv. Og ligesom selv stå op imod det her. Jeg støder flere gange, har jeg talt med ledere, som for eksempel siger, at de har besluttet på deres institution ikke at flage med regnbueflaget i Pride-ugen. Er det ikke, fordi de er imod det, men fordi i en offentlig institution, der kan man ikke begynde at flage med alle mulige interessegruppers symboler, hvor de bliver udsat for så massiv shitstorming og hvad ved jeg, at vi har set flere eksempler på, at de bukker under. Vi så i forbindelse med V137, som du nævner, kristendemokraterne trak sig ud af aftalen. Mm. Altså, det var et meget godt billede på, hvor hårdt det er at stå op imod det her. Jeg synes, det var fantastisk, at Socialdemokratiet har forstået skriften på væggen, og det mener jeg virkelig, de har, og det er der, hvor håbet hos mig ligger, fordi det kan skabe nogle meget brede politiske forlig om andre tiltag. Men kristendemokraterne, som var med i aftalen, de trak sig efterfølgende. Det siger lidt om, at det, man skal altså stå op imod, når skrigekoret begynder, det er så voldsomt, at man, jeg tror på, at jo mere man ved, hvad det går ud på, hvad det handler om, og hvordan man for eksempel bruger følelser i magtkampen, jo lettere vil det blive at stå op. Men jeg mener, at politikerne bliver nødt til at lave nogle flere af den slags indsatser. Kald dem love, kald dem cirkulære, kald dem aftalepapirer. Det er jeg ikke kyndig til at skulle have nogle meget, meget præcise opfattelser af. Men blandt andet imod, som jeg lige var inde på, religiøse og politiske symboler i de offentlige rum. Kig på Frankrig. Man behøver ikke begynde straks at se ungarske og polske spøgelser alle sammen, alle vegne. Kig på ultimativt liberale samfund i Europa, der hvor den franske revolution fandt sted, der hvor menneskerettighedserklæringen blev skrevet, Frankrig. De har forstået, at man er nødt til det. Inkluderer også politiske symboler, som regnbuesymbolet i den pakke, hvor vi siger, flag med dem overalt, hvor I har lyst på jeres egne platforme og i jeres egne flagstænger. De skal ikke være i de offentlige rum og foran de offentlige institutioner. Og så endnu et forslag, lov mod indoktrinering i skole- og uddannelsessystemet. Og nej, det handler heller ikke om, at nu må der ikke undervises i kritisk raceteori eller queerfeminisme. Det handler om, at vi skal sikre os, at der netop bliver undervist i disse teorier. Og ikke, at børn og unge skal have de her teorier indoktrineret. Mm.
der er en meget simpel forskel på de to ting, som ikke burde være særlig besværlige at håndhæve. Og der mener jeg bare, at når lederne synes, det er svært nogle gange at stå imod ude på arbejdspladsen, for eksempel i folkeskolen eller hvor det kan være, der kan en hjælpende hånd, tror jeg, fra Christiansborg gøre, at de ikke behøver selv at skulle stå der, at tage imod alt skytset, man kan henvise til. Der er faktisk lavet en lov om den her, så der er ikke noget at rafle om, det er sådan der. Præcis. Så der er håb for ude, der er løsningsmodeller, og de er gangbare, afprøvet og fundet i orden ude i virkeligheden, og i endnu mere, om man kan sige det sådan, endnu mere liberale og demokratiske nationer end Danmark, hvis man kan kalde Frankrig det med sådan lidt ordleg. Tusind tak, fordi du ville være. Jeg har en drøm om, at de nordiske nabolande, Danmark, Norge og Sverige i front, altså vil gå sammen om og tage de her nye tiltag, støtte hinanden i det. Ja, tak. Ja, selv tak. Tusind tak, fordi du vil være med. Jeg vil lukke af her og sige tusind tak, både til dig, Marianne, og til jer, der har kigget med. Hvis I har lyst til at se mere af vores sidste samtale, Marianne og jeg, så kan I gå ind på ligestillingsdebat, der ligger vores sidste samtale, som også var rigtig, rigtig fornøjelig. Og for nu, tusind tak, fordi I kiggede med, og held og lykke.